Jimmy Olsen, tak fordi du havde tid til at komme her til EA Sport Interview. Det var meget let. Det er godt. Jeg vil starte med at lægge ud med forventninger til sæsonen 2010. Hvad har du af forventninger? Jamen altså, som NRV-champ, så altså, hvis jeg ikke går hele vejen, så vil det være en kæmpe skuffelse. Ja. Det vil det sgu. Hurtigt videre til det næste spørgsmål, kan man allerede godt sige. Har du nogle lande, nogle hold, du allerede vil åbne os op for at sige, det er sgu dem, jeg har snakket med, og det er der, jeg regner med at sætte mine ben? Jamen altså, jeg har fået et par opringninger, og ja. Altså... Har du allerede skrevet en kontrakt under? Jamen altså, jeg har nogle favoritter, og det er mod de sydlige himmelstrøm. Ja. Ikke? Altså, jeg kan også sige, at Spanien, det er nok mit favoritland. Du er altså over i Spanien simpelthen? Det er jeg sgu. Okay, meget spændende. Dine forventninger til det spanske hold, som man nu kan sige, du måske får. Hvad er de forventninger? Altså, hvis jeg får mit hold, og det tror jeg gør, altså... Ja. Altså, sådan er jeg. Jeg er jo favorit som træner. Man kan roligt sige, at du har rimelig succes som en dansk træner. Rigtig flot. Jamen altså, jeg har gjort det godt. Du blander dig jo blandt andet med Jannik Thorø, en stor dansk træner, som vi har haft meget glæde af. Yeah. Men nu går du simpelthen ind måske og erstatter ham. Hvem ved? Dog, han har ikke vundet noget endnu. Han har vundet ligaen 2009, hvis man skal se det sådan. Nej, det har han ikke. Det har han ikke. Den er uofficiel. Og det var... Det er rigtigt, hvad du siger. Jeg så det som en opvarmningsturnering til pokalen. Han skuffede så i pokalturneringen, og du gik hele vejen. Hvordan... Jamen, det var ikke nogen skuffelse. Havde du regnet med det fra starten af? Jamen altså, da jeg så gruppespillet, jeg tænkte, Jannik er den ene med Patrick, den anden favorit. Og jeg tænkte, jeg skulle sagtens gå hele vejen. Det kan jeg sgu. Okay. Lad os lige gå tilbage, vi kommer hurtigt videre for det spørgsmål. Forventninger til dine spillere på det spanske hold. Hvem og hvad? Hvad kan du simpelthen sige? Hvad er dine forventninger til dem? Hvad skal de kunne? Jamen altså, nu ved jeg ikke, hvad for et hold jeg får, men altså, jeg regner med at få... hvis jeg får det hold, som jeg vil have, så er det... Kan du allerede løfte sløret for, hvad det er? Det vil jeg ikke helst. Nej, okay. Altså, men altså, det er et hold med utrolig mange gode spillere. Mange driblere. Jeg var lidt drible. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men offensivt spil. Jeg er ikke så meget på den defensive. Det er også sjældent, modstanderne kommer over på min banehalvdel. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er god til at holde på bolden. Og jeg... Altså... Indlæg og... Altså... Måske en Raul kan godt score på mål. Okay, det vil sige, du måske allerede over i noget Real Madrid som din favoritform, hvis vi nu skal afsløre dig lidt, hvis man kan sige det sådan. Nej, men altså Raul, han har jo spillet på mange hold. Det har han jo. Ja. Det har han sgu. Så altså, jeg vil ikke sige, at Real Madrid er med det. Godt nok. Nej, det er ikke. Godt nok. 2009-sæsonen. Hvordan synes du, den er gået for dig, hvis man skal se, lad os sige, bare bort fra pokalturneringen, som gik ufatteligt godt for dig? Ja, det kan man ikke tage seriøst, altså. Du glæder dig måske, eller ser mere frem til 2010, kan man sige altså, nu kom jeg ind midt i sæsonen, og jeg fik ikke det hold, jeg ønskede. Det gjorde jeg sgu ikke. Nej. Og der var nogen, de har haft holdet i flere år. Ja, det er rigtigt, hvad du siger. Og dem jeg møder, de har trænet utrolig godt med det hold og sådan noget. Jeg kommer ind som nybegynder. Jeg starter scratch. Ja. Det er sgu svært. Kan Danmark være stolt af dig som træner? Jamen, kan man godt sige, at... De kan ikke være andet. De kan sgu ikke være andet. Dejligt at høre. Altså, jeg tror, jeg bliver landstræner efter 0-11, 0-12. Så ser man mig som... Okay, du siger simpelthen selv, at du regner med at tage landsholdet måske der? Jamen, altså, jeg kan ikke se andre, der kan tage den fra mig. Okay. Dine spilkort, hvad har du af spilkort i år? Lad os sige plusser, hvad har du, som de andre ikke har i år? Altså, jeg kan ikke sige erfaring. Jeg er ny i gamet, ikke? Altså, jeg er rimelig ny, ikke? Men altså, jeg har... Kan man godt sige, at du har en god baglomme med pokalturneringen? Jamen altså, jeg har energien. Jeg har fantasien til at spille noget nyt, som andre ikke kender til. Jeg har taktikken. Og hvis jeg får det hold, jeg vil have, og de spiller, jeg vil have, så kan jeg intet ved glip. Jeg går helt vejen. Godt nok. Din største frygt som det sidste spørgsmål, Jimmy Olsen. Vil du sige nogen, eller hvad vil du frem til? Der må være en frygt for dig. Jamen altså, selvfølgelig, altså, hvis man får en rød kort eller skade, ikke? Men altså, nu vil jeg fremhæve en, og Søren Nielsen. Det har du frygter? Søren Nielsen. Man skal ikke udelukke ham. Jeg vil sige, han er stor favorit. Okay.
med Don som anden favorit. Jimmy Olsen, tak for det eksklusive interview.